En familie i Rågeleje fik sig i nat et stort chok, da en Porsche torpederede huset. Helt mirakuløst var der ikke nogen, som kom til skade ved ulykken, men bilen skrællede ved sammenstødet et stort hjørne af stuen. Bag rattet sad en fuld 43-årig englænder, der i sin Porsche kolliderede med en stenmur, som sendte den på en 40 meter lang flyvetur. Et dæk fløj ind af vinduet på første sal, mens bilen fortsatte gennem stuen, rev en væg ned, ødelagde en græsplæne og endte med et brag i nabohaven. Jeg troede faktisk, der var sprunget en bombe op på soveværelset. Det var min første tanke. Der er nogen, der smidte en bombe ind ad hovedet. Vi vågnede op med glasskår ud over det hele, glasskår på maven og afrevet trælister fra døren, der lå på natbord, og ungerne skreg og fruen skreg. I huset sov 2 voksne og 2 børn, og ifølge den arkitekt, der i dag vurderede skaderne, er det et mirakel, at huset ikke brassede sammen, da Porschen som en kanonkugle flåede et helt hjørne af den gule villa. En meter ved siden af, så var den ene facade simpelthen trykket fuldstændig ud, og så var taget og etagen faktisk også faldet ned. Etagen der, hvor ægteparret lå og sov op, ikke? Ja. Englænderen, der sad i bilen, var kørt en tur for at dulme nerverne oven på et skænderi i et sommerhus i nærheden. Desværre foregik køreturen med mere end 100 km/t og rigeligt med alkohol i blodet. Det, der er et held i den her sag, det er jo, at føreren han sidder i højre side, for det er en engelsk indregistreret bil. Og der, hvor skaderne er voldsomst, er i venstre side af køretøjet. Så havde han siddet der, så havde vi nok haft en anden situation. Fordi miraklet var jo, at han kunne stige ud af højre dør uden nogen skade. Manden overlevede, men står til at blive straffet for spirituskørsel. Bilen, der herhjemme koster 1,3 millioner kroner, kommer aldrig ud at køre igen. Og familien i det gule hus kan se frem til at have håndværkere i stuen en god tid fremover. Det er forfærdeligt, vi er lige blevet færdige med at renovere vores have og vores indkørsel, og huset er lige lagt sidste hånd på værket, og nu starter håndværkerne fra ny af. Døre og vinduer skal skiftes, murværket skal pilles ned, hegn og indkørsel og alt skal reetableres igen. Så det er surt, rigtig surt.